Det, I kommer til at se i den her video, er mig og Olli, der viser våben, viser en kort Asian-film, og så fuck-klip. Okay, nu er videoen. Nu til actionfilmen. Velkommen til Den Blå Agent. Kom ind. Du skulle snakke med mig, boss. Agent Blå. Alle vores agenter er faktisk blevet myrdet af morderen. Du er den sidste tilbage. Kan du klare opgaven? Ja. Godt. Jeg er ked af det, men det her er det eneste, hvor vi har tilbage. Super. Held og lykke. Jo, tak. To ugers detektivarbejde, og agenten er i chok over identiteten på morderen, som hans forskning har ført ham til. Og han er chokeret over, at det førte ham til det sted, hvor det hele startede. Endelig fandt jeg dig. Flot. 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 Det var længere. Shit! Har du den der tur igen dag? Her. Og venter Agent B. Utrolig så mange, du dræbt uden nogensinde at blive opdaget. Har du nogen sidste ord? Fuck dig. Jeg glemte solbrillerne. Ja. Yep. Nu. Filmer den? Ja, ja. Okay, jeg går nu på plads. Thank you.
is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Okay. Oh, oops. No.